Hej. Og velkommen til Andrea og Niklas bakketur. Ja, står I og køb. Random. Okay, han kom bare lige ud. Vi har stået mega længe i kø nu, ikke? Og udenfor. Regnerne var... Nej, det var det faktisk ikke. Ikke mere, men vi har haft rejsdagen nu. Begge to. Mega fedt. Vi kan stå ind under. Der er også en der. Men det her, det er Niklas og Ja. på tur. Og vi får det her sjovt. Når kameraet er der, Niklas. Flot. Ja, og kigger på Jeg sidder og kigger på skærmen. kigger på dig selv. Kigger op på jeg får det ikke ud. Men altså, du kommer ind. Vi er nødt til at være lidt anonyme. Så. Mega sur. Hun hader sit arbejde. Er I klar? Og nu kører den. Er I klar? Det er mega sjovt. Men altså, anyway, så... det der er sjovt. Det er så sjovt, at I ikke Skal vi kender rigtig mange. Vi kender alle. Alle kender os. Alle vil have os. Ja, især mig. Og I skal lige være forberedt på, at jeg skriger vildt meget. Altså, virkelig sindssygt. Herrehøjde skrækker på ting. Altså, det er virkelig sindssygt. Det er derfor, jeg er med til lige at passe på mig. Ja, så hun kan ikke lide at skrige. Så det er overhovedet. Det var jo typisk DSB, altså. Det kører bare af lort, altså. Det er okay. Nej, jeg tror, nogen der spyttede mig i øjet. Det er bare mig. Okay. Men denne her gang, der kører vi i den gamle rutsjebane. I den gamle rutsjebane. Og det er endnu. Se hvor meget lang tv! Og den her gang er der fucking lang vej ned. Jeg er nødt til at stoppe den, fordi lige med så taber jeg. Jeg vil gerne ud. It's so fluffy! Det er fluffy, nej! En bamse. En mega bamse. En mega bamse. Den er det der ting her. Det der Mega babs. Mega bamse. Mega bamse. Mega bamse. Det smager her godt. Jeg fik en slåsice med soft ice. Slåsice med soft ice. Der er is på... Ej, jeg tror, jeg har is på næsen. Der er is på næsen. Der er det bare sådan en hul, du har. Der er ikke noget. Ej, har jeg fået det? Der er ikke noget. Det er lidt overskud. Ja, det er meget overskud. Men det bliver virkelig sjovt. Og vi er bare nede på løben, så vi skal rigtig snå rundt og få palme. Og det her er sjovt. Det er Niklas på tur. Jeg er kvalme. 20 gange. Sunde pik! Sunde pik! Hej. Nu er vi blevet væk. Ja, vi kan ikke finde alle de andre mennesker. Nej, vi er blevet helt alene. Og vi ved ikke, om vi skal hen. Egentlig, vi er på bakken stadig, ikke? Jeg tror, skal vi prøve lige at se, hvordan det ser ud? Ja. Altså, ser det ikke ud, som om vi stadig er på bakken? Det tror jeg, Så er det. Men altså, vi kan ikke finde de andre. Nej, det kan vi
faktisk ikke. Nu er der lige tænkt over, jeg troede, det var Nu er jeg tænkt over, så sagde de Extreme, gør de ikke det? Er ikke dem, der står der derovre? Jeg tror, det er dem der. Ej. Prøv at det gør vi lige, men jeg tror, de er blevet væk fra Extreme. Nej, se, Emil, der står det der. Hvad hedder det? Vi går lige over og siger hej til Emil. Kom nu her. Se. Det er Emil. Han er virkelig sød. Det er en af Julius venner. Det er hende, jeg kan sende noget til her. Og nu er det her væk. Men vi skal over til den her, og det bliver vold i. Jeg var lidt langsom. Skal jeg røve, når sidder på hovedet? Så ses vi, fuckers! Tur det! Tur det! Pik! Lille pik. Det er min dame siger. Undskyld, hvad er klokken? Klokken er 10:15, og bakken sidder her igen. på løben. Den er snurret rundt. Hvad sker der, papi? Der er ikke mere i. Oh my god, der sker sådan helvede stemme. Ej, seriøst, jeg skal ikke snart hjem, fordi at, jeg bliver ret skæv af det her. Jeg skal faktisk tisse helt meget. Og hvis jeg begynder at tisse i bukserne, som jeg gjorde på min blå mandag, ikke? Det bliver sådan lidt. Klokken 10:30? Nej, 20:11 faktisk. 20:11. Hej, se dig så med den her, og når vi kommer ned, så prøv at forestille jer, at det brænder os, fordi det gør vi. Uden tvivl, er det rigtigt? Der er klokken 12, og Niklas og det er meget, meget trætte, og vil meget gerne hjem nu og sove. At det her og Niklas på tur er slut på den her, Ja. fordi at nu vil vi virkelig gerne bare hjem og ligge under dynen. Jeg har noget, der er meget træt, og jeg er sådan lidt skæv, fordi vi har inhaleret helium. Nå ja. At jeg har jo set.